Velkommen tilbage, og godmorgen. Godmorgen. That sweet coffee. Vi fortsætter direkte på slap, og... Get up there. Fucking god. Åh, det er så dumt. Jeg bare kan have begge to samlet, så de begge to kan dø. Boom. Jeg fik lige en achievement, der hedder Turtle Soup, fordi jeg nakker de her to sammen. En videnskammer. Det skal ikke meget nemt at mine igennem det der. Det kan jeg så sige. Så jeg skal den her. Oh, det er meget fedt, at I tog den der for mig. Okay, husk. Jeg er værd med, at... yes. Skide godt, ikke? Så der må være den første, det der. Og der mener jeg selvfølgelig, at det må være den første, ikke? Så skal vi lige smide den der. Det er nok. Ding, ding, ding. Det var den første generator. Skal jeg tilbage til byen eller store? Secret area. Nu har jeg 15, så kan jeg få det der steam fuck you. For det vil jeg gerne have, ikke? Jeg suger lige noget vand op mig. Jeg skal bare tilbage igen. Need to get down. From that mine. Åh, der var mere af det her, mand. 18 skubber, altså. Det kan vi godt lide igen. Ej, øjnene var helt i vand. Så jeg skal gå ned. Ej, jeg tror sgu lige, at jeg går op i stedet for. Jeg får gerne op og have den der... Åh, det går bare sygt hurtigt med at komme op, jo. Åh, mit øjne er bare helt... Så jeg siger, at købe den der. Fucking steam upgrade der. This... Oop. Spiser også. Nej, den har vi sgu da ikke. Hvor fanden står også, om vi kan købe den? Nej, det kan jeg ikke. Never mind. Kan man ikke se objectives og sådan noget? Run, attack, change weapon. Jeg siger, prøv at se her, om man kan... interact. Run, use to. Okay, så man kan også... Okay. Whatever. Jeg så bare ikke, om der er beskrevet sådan... Men den står den peger nedad, men fordi jeg så skal ned til den næste... Altså... Nu prøver bare at gå ned. Jeg prøver bare at gå hele vejen derned. Jeg gider bare ikke, hvis det er bare fordi jeg skal tilbage til... hvor jeg var til at starte med. For det kunne godt se sådan ud. Eller hvad? Det finder jeg ud lige lidt. Med tænde, hvis det er. Ja, jeg skal bare tilbage. Okay, jeg tror bare, jeg går.
herhen. Nu skal jeg op. Hvor langt op skal jeg så? Hvor langt op skal jeg? Det er et stykke kyst. Kan det ikke være, så jeg kan se, hvor langt jeg egentlig skal op? Det kunne være meget rart. Skal jeg bare fortsætte med at gå op, eller hvad? Ej, jeg bliver fucking for videre af det shit her. Okay. Det skal også bare blive til. Ja. Fuck, man, sådan noget lige. Hvordan skal jeg op, man? Det er sindssygt, det her. Så faktisk, jeg skal okay, jeg gør det her. Jeg gør det her. Det gik også sådan en. Og så gør jeg bare en teleporter her. Jeg har bare gerne en teleporter, så kan jeg have det her. Og jeg faktisk også gerne have fuldt liv. Ja, tak. Jeg prøver at gå ned her. Fuck, det er bare noget andet, altså. Fuck, hvor har jeg meget forbi meget, loot, altså. Hvad har jeg tænkt på, altså? Hvad er det? Hvor er det præcis, jeg skal hen, altså? Der er vist ingen form for far her, så det... Det er jo meget rart, ikke, altså? Der er ikke nogen psykopat days og sådan noget. Åh, for helvede. Wow. Oh, fuck nu af. Fuck nu af, man. Oh, nice. Ikke det, jeg har brug for lige nu. Fuck, man. Hvor er det, jeg skal hen? Jeg forstår det ikke, altså. Jeg mangler bare nu, altså. I don't give a shit. Wow. Don't chase me, bro. Hvor fuck er det, jeg skal hen, altså? Hvor fanden det kommer snart, altså? Lige hvad jeg bruger for. Okay, jeg forstår ikke, hvor langt jeg skal. Der skal jeg hen. Hvorfor skal jeg hele det hen, altså? Jeg forstår ikke, hvor langt. Jeg forstår nada af det her. Okay. Vi må tage den næste episode i hvert fald. Jeg håber, at den episode, hvis I gjorde, så skal like, så det er bare mere at løbe rundt action. Men vi finder ud af, hvad der sker i næste episode i hvert fald. Jeg får så god dag, ikke? Ej.